Fordi at rammerne var så åbne, og alle havde en ja-hat på, så udviklede det sig bare til at blive en rejse, der bare næsten ingen ende ville tage. Jeg indstillede OK Nygaard til årets praktikpris, fordi at de fortjener et ydmygt tak, et skulderklap, for at have gjort mit praktikophold helt fantastisk. Jeg synes jo, det er jo mega fedt, at hun havde set os sådan. Det er jo også en ære for os, at vi faktisk kan gøre en forskel for de der praktikstuderende. Jeg har været med til alverdens ting. Jeg har været alt ude fra at luge ukrudt til at køre gummiged, til at jeg har været med til at være en del af en styregruppe. Mig og min kollega, vi sidder også og regner rigtig meget, og hvor hun ligesom har været med til at sige, det her det har jeg hørt om før. Hvad hvis vi gør sådan og sådan? Kan vi gøre noget anderledes der? Så den der entusiasme, hun har i det hjælper os simpelthen hende langt hen ad vejen. Jeg er faktisk lidt ked af, at det er slut nu, men så er det jo godt, det ikke er slut jo. Jeg skal være ufaglært anlægsgartner her til sommer, og så skal jeg fortsætte med at arbejde efterfølgende.